lejebilen gennem FDM, fordi vi har et samarbejde med Avis. Avis er en stor biludlejer i USA, og vi har mulighed for gennem dem at lave rigtig mange forskellige biltyper til nogle rigtig gode priser. Når man lejer en bil gennem os, så har man mange muligheder for at vælge den biltype, som der lige passer til en selv og ens familie. Vi har almindelige familiebiler, som minder meget om dem, vi har herhjemme. Og så er vi helt op til, at vi kan udleje både 7, 9 og 12 personers biler. I USA der er der mulighed for at leje en af de her drømmebiler. Og det koster ikke ret mange penge at gøre det. Det er stort set det samme pris som en ganske almindelig bil. Det kan for eksempel være en cabriolet, hvis du vil køre på Highway 1. Eller du kan vælge en stor, dejlig, komfortabel firehjulstrækker, så du kan komme op i bjergene og i passene og rundt i nationalparkerne. Jeg er opmærksom på, at vores samarbejde med Avis gør, at vores priser er inkluderet alle obligatoriske skatter og afgifter. Og så er der ingen selvrisiko.